I dag vil jeg vise jer, hvordan man folder et origami juletræ. Det er meget simpelt. Man skal bruge et stykke papir og en saks. Man skal starte med at have et stykke kvadratisk papir, hvilket jeg laver sådan her. Og så klipper man det ekstra stykke af her. Sådan. Så tager du din papir. Nu er det heldigvis foldet der. Så skal vi folde sådan en gang mere. Til hjørne. Så skal det foldes midt på. Sådan lige. Sådan. Og det skal det også på den anden side. Og den skal lige foldes den anden vej også. Så har du dit papir, hvor der er et fint kryds foldet. Så skal du tage dine hjørner, og så skal du folde dem ind. Sådan her. Det er ikke så let. Og så skal du gøre den flad, sådan her. Det prøver jeg lige vist igen. Du tager dine hjørner. Hiver dem ind, så de er samlet, og så folder du den flad. Så har du sådan en fin firkant med en fold i midten. Nu skal du tage dine hjørner, de kanter herom, og folde dem ind til at følge den fold i midten. Så der bliver en spids på toppen. Og det samme med den anden side. Det er kun de øverste flapper, du skal have fat i, som du ser. Nu folder jeg ikke helt lige. Sådan. Så skal du folde den ud igen. Nu skal du have den her side ind i træet. Gør du den her, og det er en af de svære hold, sådan, og sammen med den anden side, folder ud, og skubber ind, sætter sådan her ud, det hele skal gentages på den anden side, så du folder ind til midten. Så skal du have den der side ind i midten af træet. Der. Og det gør du med den anden side også. Det kan godt være lidt svært at spidsen med. Sådan. Sådan. Og sæt lige på sådan her, hvor det falder ind i sig selv. Så skal du bruge din saks. Nu skal du klippe derfra og dertil. Så fra hjerne til hjerne. Sådan. Så har du noget, der ligner lidt juletræ. Så har du din saks igen. Nu skal du klippe nogle slidser i det træ. Den opskrift, jeg følger, siger 5 slidser, men man kan jo lave det, man har lyst til.
Du skal ikke klippe helt ind i midten. Bare sådan cirka sådan der. Så vi ser, hvor midten er. Og det gør du nogle gange. Ja, og 4. Og 5. Sådan. Det gentager du den anden side. Nu skal du til at folde. Så tager du en klis. Sørg for, at det hjørne dernede, det er spidst. Sådan. Og igen, det er kun det øverste lag, jeg folder. Og sådan fortsætter du hele vejen rundt. Så den der spids, den der kant, behøver ikke at følge den anden kant. Det er lige meget. Og se, nu begynder det allerede at få nogle takker. Sådan gør man hele vejen rundt. Altså, man folder, så der bliver en spids herude til kanten. Og når man så har gjort det hele vejen rundt, kommer du til at se sådan her ud. Det er hurtigt og nemt. Og man kan jo eventuelt putte en stjerne i toppen. Eller putte en snor i, hvis man laver det lidt mindre. Snor nogle perler, så kan man hænge det på juletræet. Man kan også lave i stor størrelse. Og så stille det til pynt. Jeg håber, at det var til at følge med i. Og glædelig jul.